Der er ikke nogen intro i dag. Der er ikke nogen fredagsintro. Fordi i dag er en seriøs video. Jeg vil gerne fortælle en sand historie, en storytime, om en hændelse, der skete for mig den anden dag. Jeg satte mig ind i min bil, fordi jeg skulle ud og køre en tur. Så jeg satte mig ind i bilen, tog sikkerhedsselen på, fandt mine nøgler frem og startede bilen op så småt. Men da jeg så kører en lille tur, opdager jeg til min store forbavselse, at der sidder en bag ved mig. Der er en, der er kravlet ind i bilen og er med på den her køretur. Og jeg sidder og tænker, hvem er det? Men inden jeg når at tænke længere, så bliver jeg afbrudt i min køretur, fordi personen pludselig råber, wow, kør hurtigere! Jeg bliver overrasket. Jeg bliver chokeret. Anna, hvad laver du her? Og nej, jeg vil ikke køre hurtigere. Jeg kører det, jeg må. Jeg kører efter fartgrænserne. Men igen bliver jeg afbrudt. Wow, kør hurtigere! Heldigvis så bliver jeg reddet af tilfældighederne, for på samme tidspunkt er jeg nået frem til min destination, så jeg slukker bilen. Tag en dyb indånding. Og jeg skal lige til at vende mig om og forklare hende, at jeg har fulgt fartgrænserne. Men inden da, der bliver jeg afbrudt. Jeg når kun lige at sige, nu er vi fremme. Og det er bare gået stærkt. Og der sidder to personer i min bil nu, og begge to er overbevist om, at vi åbenbart har kørt langt hurtigere end vi må. Så jeg bliver nødt til at vende mig, og så forklare jeg dem begge to. Prøv at høre her, på en meget gennemsnitlig og lovpligtig facon, at vi altså nået frem til vores destination. Det værste ved det er, at det skete. Sådan her. Der sidder en tredje person på bagsædet. Og jeg skal lige til at blive sådan alvorligt sur. Men til lige så kan jeg... Så er det som om, der er blevet sprøjtet marker eller sådan et eller andet, der stinker helt vanvittigt. Og så ser jeg så, at der er nogen ude foran mit vindue, så jeg ruller vinduet ned. Det kører ned. Og så ser jeg så, at der sidder en i vejkanten. Nu har jeg lige siddet og lavet pølser her. Jeg glemte faktisk at spørge, om jeg måtte. Nu er jeg fandme ved at være gal. Men pludselig, så er der en politivogn bag os, som har fattet mistanker, og det er ulovligt at sprede sin afføring midt på en offentlig vej. Så de kommer selvfølgelig hen, og så kan jeg ellers bare høre, at de begynder at kalde over politiradioen. Kalder stationen. Vi har en hjemløs mand, der sidder og laver pøller i vejkanten her. Jeg prøver selvfølgelig at forklare min uskyld, men de vil ikke høre på det. De beder mig om at stige ud af bilen. Så det gør jeg, og de vil have mig til at åbne bagagerummet. Jeg siger selvfølgelig ikke, har noget i bagagerummet, men fint nok. Lad os åbne det. Jeg kan rigtig godt lide pølser. Der er masser af larm nede i min tarm. Men inden jeg nærmest overhovedet når at gå i panik og skal til at forklare politiet det her, så er det som om, der kommer flyvende et eller andet på lang afstand, og så ned igennem soltaget, og så bare... Og jeg opdager, så er det en kvinde, der sidder ovenpå mig, og jeg så spørger hende så, kan du ikke lige forklare mig, hvad det er, der foregår? Det vil jeg faktisk gerne lave en separeret storytime med. Det vil hun altså ikke fortælle nu, så jeg begynder sådan at kigge mig lidt omkring derinde. Hold nu kæft, der er godt nok meget plads herinde da. Og så går det op for mig, Jesus Christ, lige nu fungerer mit hoved jo som en penis. Og det var den dag, jeg fandt ud af, at jeg er da vist lidt af et pikhoved, bogstaveligt talt. Det var en sand storytime fra det virkelige liv. Husk at like videoen, hvis I kender nogen, der engang har gået med sko. Og kommentere, hvor mange I egentlig tror, der kunne være på det der bagsæde, fordi det var som om, der var nogle stykker. I må også gerne skrive, hvis I gerne vil høre storytimen om, hvordan jeg mistede min mødom i McDonald's legerum. Og ellers, så ses vi bare næste fredag. Boys and girls. Sisser.